Tally Piontek er showwoman, ladyboss og en karakter uden lige. En af Danmarks mest brugte entertainer, og med flere tusinde shows i bagagen i både ind- og udland, charmerer hun høj som lav med sin legesyge og kække facon. Hun er lige ud af posen og rammer plet hos både børn og voksne. Hun er uddannet skuespiller og har i årenes løb lavet mange forskellige karakterer, lige fra klovne til komiske stripper til ekstravagante burlesque-shows. I 90'erne var hun tv-vært med sit eget show, som kørte i 1,5 år på Kanal København, og dertil har hun medvirket i film, lavet julekalender med Bubber til DR Ultra og generelt medvirket i adskillige shows på DR, TV2 og Kanal 4. Flere gange har hun vundet DM i børnetrylleri med sin folkekære klovn Tutu og er pt. Danmarks eneste kvindelige tryllekunstner. Hun har stået i front og som konferencier for mange store events, blandt andet Københavns Karneval, Aalborg Pride, Northside Festival og har været fidusmager på Smukfest og fast live på Bakken til Pjerrots fødselsdag. Desuden har hun rejst jorden rundt 2 gange og blandt andet været delfintræner i Honduras. En entreprenør og gøjler ud over det sædvanlige, som altid jonglerer smukt mellem det seriøse og det sjove. Tally Piontek er showwoman, ladyboss og en karakter uden lige. En af Danmarks mest brugte entertainer, og med flere tusinde shows i bagagen i både ind- og udland, charmerer hun høj som lav med sin legesyge og kække facon. Hun er lige ud af posen og rammer plet hos både børn og voksne. Hun er uddannet skuespiller og har i årenes løb lavet mange forskellige karakterer, lige fra klovne til komiske stripper til ekstravagante burlesque-shows. I 90'erne var hun tv-vært med sit eget show, som kørte i 1,5 år på Kanal København, og dertil har hun medvirket i film, lavet julekalender med Bubber til DR Ultra og generelt medvirket i adskillige shows på DR, TV2 og Kanal 4. Flere gange har hun vundet DM i børnetrylleri med sin folkekære klovn Tutu og er pt. Danmarks eneste kvindelige tryllekunstner. Hun har stået i front og som konferencier for mange store events, blandt andet Københavns Karneval, Aalborg Pride, Northside Festival og har været fidusmager på Smukfest og fast live på Bakken til Pjerrots fødselsdag. Desuden har hun rejst jorden rundt 2 gange og blandt andet været delfintræner i Honduras. En entreprenør og gøjler ud over det sædvanlige, som altid jonglerer smukt mellem det seriøse og det sjove.